Jeg har valgt billederne Selvportræt af Albrecht Dürer, som er det her herovre, og Europæisk eksperimentalt billede af Michael Kvium her over til venstre. Højre, undskyld. Jeg vil starte med at lægge ud med at fortælle om det første herovre. Mit første billede er malet i 1500 af Albrecht Dürer. Det er et selvportræt af ham selv. Det er malet med oliefarver, som også var kendetegnet ved renæssancen. Som I nok kan høre her, er det malet i renæssancen. Perioden afspejler sig meget i, at det skulle være genfødsel og noget nyt og noget kristent og guddommeligt. Der var ikke mange kunstnere i Tyskland, der beskæftigede sig med det. De var mere naturfænomener og veje og sådan noget, de begyndte at male. Men Albrecht Dürer skilte sig ud og var en af de dygtigste kunstnere i Tyskland på sin tid til at male noget guddommeligt, såsom Jesus. Mange af de billeder han maler er afbildninger af Jesus som barn eller i teenageårene, men i de senere år i hans eget liv begyndte han at forstå livsglæden i Jesus sidste liv og begyndte at male ham selv som en afbildning af Jesus, og han ligner ham også ret meget, var der mange af hans venner der fortalte, da de havde set nogle billeder i Italien af ham. Hans værker afspiller sig meget med den periode det er malet i. Det er typisk med guddommelige ting, og det er med trekantsopbygninger, men alt det vil jeg komme ind på senere. En anden sjov ting er at lægge mærke til, at i højre side herovre ser vi en latinsk sætning, som går igen på næsten alle hans billeder, hvor der står: her ses jeg som 28 år på vej frem. Det var et billede han malede i sympati med Jesus, da han skulle spise sin sidste mad, hvor han syntes, at Jesus havde gjort meget godt, og han ville ønske, at han kunne udrette bare halvt så lidt med sine billeder, som Jesus gjorde med sin tale. Jeg vil nu gå i gang med analysen af det første billede, og jeg starter med kompositionen. Man kan se, at billedet er opbygget efter trekantsopbygningen. Hans hoved danner spidsen af trekanten, og ned af hans hår og hans arme og skuldre får man de lige sider i trekanten. Det gør billedet statisk og dermed ikke nogen bevægelse. Hvis trekanten derimod havde været vendt på hovedet, havde billedet været dynamisk, og der havde været bevægelse i billedet. I renæssancen var der mange selvportrætter, der begyndte at dukke op. Det var også typisk kendetegnet, at alle de selvportrætter, der dukkede op, var statiske, og at man så en stille og rolig person, der var afbildet, måtte ikke vise for mange følelser, men alligevel var der et skjult smil på dem alle sammen, og det kan man også se, der er på Albrecht her på det her billede. Det typiske kendetegn ved det her billede, som også kunne stamme fra renæssancen, er de tydelige karikaturstreger, selvom man kan se, at der ikke er nogen streger. Men man er ikke i tvivl om, hvor hans krop skiller sig ud fra mængden og baggrunden. Det kan man se blandt andet her. Og hans arm ved, man går her, og man kan tydeligt se, hvor hans arm slutter, og hvor alt det andet begynder. I højre side er det dog lidt sværere. Det er det, jeg har markeret her. Det er hans hår, der går i et med baggrunden. Og det er meget nøje udvalgt af ham. Noget andet, der er meget nøje udvalgt, er hvor lyset skal falde på hans ansigt, som det nu gør her på venstre side. Det var en ting, man beskæftigede sig med i renæssancen for at finde ud af, hvilken del af kroppen, der var belyst bedst, og hvilken der var belyst ofte. Og Albrecht og hans store idol Michelangelo lavede mange billeder, hvor de var belyste i venstre side, mere end de var i højre side. Man blandt andet se her og her, hvor de så er mørke her og her. Men for at vende tilbage til billedet. Det er mørke i højre side, og det lyse i venstre side, gør at der er symmetri i billedet, og skaber ligesom en balance, fordi du kan sætte en streg ned igennem hans næse, og stadig have præcis det samme på hver side, uden at du bliver forvirret. Det er med et billede med lette penselstrøg, fordi det er meget detaljeret. Man kan se, at der er gået op i hans hår og i hans øjne, og han har nogle stridthår heroppe. Så det er meget detaljeret, og han har sikkert brugt lang tid på det.
Der er ikke så meget rum i billedet, men den sorte baggrund, der nu er, skaber en vis form for dybde, som drager en hen imod billedet. Og hvis man kun så det sorte rum, vil jeg blive fascineret af, at man kunne stå og drømme sig ind i, at der kunne være alt muligt i det sorte rum. Og det er med vilje, jeg tror, at Albrecht han har lavet det med en sort baggrund. Han kunne have lavet det med en hvid baggrund, men jeg tror, det er med vilje med ham, at han har skulle lave det sorte for at vise os, at han er på vej væk fra det onde og det sorte og på vej frem mod lyset. Noget andet lys er det, han har i ansigtet. Han har sit symboliske lys på hænderne her, og han har lys fra en lampe fra et eller andet, fra lysskær i ansigtet. Men ved hånden er det sjovt at lægge mærke til. Jeg synes, der er noget guddommeligt om det, over det, og at der er ligesom, den genskinner og viser lidt, at han igen hører lidt til Jesus. De farver, der er brugt, er mørke og dystre farver, men det er ikke nogen negative farver. Det kan godt være, at de er dystre, men det er billeder, farver, som man kan relatere til, at man kunne have på i renæssancen, og at Jesus kunne have båret. Den brune farve, der er brugt, er en farve, der fremhæver de andre lyse farver, blandt andet i hans ansigt. Det får hans ansigt til at virke mere almindeligt og neutralt. Det er en blanding af sekundære og tertiære farver. Der er også lidt knækket farver indover. Det er farver med en lille egen kontrast, da det ikke er farver, der fanger ens blik. Men igen, jeg synes, der er noget over det, der får en til at stoppe op og tænke over det en ekstra gang. Lige at kigge på det en ekstra gang også. Og nu til betydningsanalysen. Perioden, det er lavet i, er kunstneren, som det var det jo kunstnerne, der skulle formidle. De var ligesom Guds hænder, der skulle formidle det ud til de normale borgere, hvordan det var at være kunstner, og hvem Gud egentlig var. Og det gør Albrecht Dürer meget her i sine billeder med at afbilde det guddommelige, som vi har været inde på tidligere. Og det var meget vigtigt for ham, fordi han var meget kristen, at komme ud med at sige, hvilken størrelse Gud var, og hvordan man skulle takle det. Og på hans billeder afbilder han som regel altid kun sig selv. Der har jeg blandt andet nogle andre billeder, hvor man kan se ham i baggrunden. Men en anden ting, der også er gået igen, som han har taget det fra det italienske renæssance og med til Tyskland, var, at man skulle skrive nogle latinske ting, nogle latinske symboler og nogle latinske ordsprog på sine billeder. Og det ser man næsten på hvert af hans billeder. Renæssancen betyder jo genfødsel, og derfor maler han mange billeder, som Jesus er barn. Men da det gik op for ham, hvilken sindsro at Jesus havde haft som 28, 29 år, 30, inden han død, gik det op for ham, at han selv godt ville være sådan, og begyndte at male sig selv ældre også, med flere rynker, og lod alderdommen komme til sig. Og for ham var det var for vigtigt for ham, at han havde nogle små detaljer i billederne, som man kunne se, at han kunne afskille sig fra hans egen til nogle andre. Ja, det var det første billede, og jeg vil nu gå i gang med det andet billede. Det andet billede er malet af Michael Kvium og hedder Europæisk eksperimentalt billede, og det er malet i 1992. Det forestiller to mennesker, der står med ryggen til hinanden. Det er en kvinde og det er en mand. Imellem dem er der en slags død menneskekrop. Jeg vil tolke det og sige, at det er en babykrop, der holder dem sammen. De har begge kun en beklædningsdel på. Manden har bukser på, og kvinden har en BH på. Det er et oliemaleri, og det er med lette strøg, kan man sige. Billedet er et godt eksempel på nutidens samtidskunst, blandet med noget postmodernisme og noget senmodernisme. Michael selv siger, at han vil prøve at ramme så bredt som overhovedet muligt med sine billeder, og det viser det tydeligt, at blande så mange tidsperioder med hinanden. De diskussioner, som han vil prøve at starte med sine billeder, afspejler tit virkeligheden, vi lever i, og billeder her var meget aktuelle for sit periode. Det vil jeg komme ind på igen i senere min analyse. Kompositionen til det her billede. Menneskerne står i en position, som man kan lave et negativt trekant.
Altså sådan så, at det gør billedet dynamisk og skaber bevægelse, i modsætning til det andet billede, vi havde før, som var statisk, og hvor der ikke var bevægelse. Samtidig kan man sætte en streg ned igennem midten, og dermed skabe balance i billedet, men samtidig også noget symmetri i billedet, fordi du har ligevægt på hver side. En anden ting, jeg synes, der skaber balance i det her billede, er, at begge mennesker har et trist udtryk i deres ansigt, men ansigterne vender hver især mod os, og det er ikke et tilfældigt sted, de kigger hen, det er ens øjne bliver draget af deres øjne, og man kigger straks på deres ansigter, efter man har kigget på babykroppen, der hænger imellem dem. Lyset på det her billede kommer fra højre side og oplyser kvinden svagt. Igen en modsætning til det billede, vi havde før, hvor lyset kom fra venstre side af. Der er ikke noget eget lys. Der er heller ikke et glimt af lys i deres øjne. Det virker som om, de er fortabt på grund af den her barn. Og det er ligesom om, at det eneste, der holder dem sammen, er barnet, som skriger om hjælp. De har deres hænder vendt mod hinanden, men de holder ikke i hænder. De er hver især lænket til barnet på en desperat og klynkende måde, kan man sige. Det er barnet, der holder dem sammen, så man ikke ser noget håb i deres ansigter, fordi de ved, de er fortabt. Lige så snart at barnet flyver fra reden, har de ikke mere i deres ægteskab, som kan holde dem sammen. De skygger, der forekommer, er der, fordi lyset skinner ind på damen, men ingen af de andre får lys, og derfor får de deres skygger. Der er ingen regnskygger på det her billede. Farverne, der er brugt i det her billede, er dystre farver ligesom det andet, men i modsætning til, at det, synes jeg, det er dystre negative farver. Det var ikke en blå, jeg vil holde af at se på. Det er en negativ blå, og det afspejler de typiske farver, der bliver brugt i den her periode, ligesom med farverne i det andet billede også afspiller det gamle, den periode. Det er typisk matte farver, der bliver brugt i de her perioder. De farver, der bliver brugt her, er brækket farver og kulde varme farver. Det kan man tydeligt se her, med at du har kulde varme på hans krop og hans tøj, og de brækkede farver er den blå farve her. Andre billeder, der kunne minde lidt om de samme brækkede farver, var nogle som dem her. Den blege hud står i kontrast til den blå baggrund, fremhæver ligesom menneskernes farver. Den blå farve fremhæver desuden tristheden i billedet. Og det er derfor, jeg synes, billedet står så godt i forhold til hinanden, fordi der er så meget forskel på dem. Det ene billede har man nogle dystre farver, men alligevel er det et positivt billede, fordi at man kender personen, og man ved, hvad han har gjort for menneskeheden. Men det andet billede kan jeg ikke rigtig relatere til. Jeg kan ikke relatere til det her billede, fordi jeg ikke kender personerne. Jeg ved bare, at de er fortabte, og de er linket sammen på grund af deres baby. Og der kommer jeg hen til betydningsanalysen med det samme. Det er typisk kendetegn for 90'erne og 1990'erne, fordi der begyndte folk at få flere og flere børn, men de havde ikke tid til dem. Børnene var de eneste, der holdt sammen på ægteskabet, og lige så snart børnene var flyttet hjemmefra, kunne de sagtens være en mulighed for, at man blev skilt. Man blev mere karrieremindet og havde derfor ikke tid til sine børn mere. Og det er ligesom at se, at barnet her linker sine forældre sammen. De har måske haft et sexliv, men det at de har tøj på, adskiller sig måske også med, at de er blevet generet over for hinanden, og de står med ryggen til hinanden også. Altså derfor var i 93 var derfor største del af befolkningen single eller ligefrem ude, der lige kom ud af et forhold. Det er det Michael Kvium prøver at illustrere med det her billede. Samtidskunst stiller sig kritisk over for noget, der sker i samfundet, uden at vise tidspunkter, og det er det Michael gør med det her billede. Han viser, at kærligheden er forsvundet blandt folk, og det eneste, der holder dem sammen, er forhåbningen om, at børnene kan hjælpe forholdet. Men de her mennesker virker fortabte, og selvom deres barn lod dem slippe fri, så vil de ikke søge hinandens selskab, de vil søge væk fra hinanden. Jeg har valgt de her to billeder, fordi jeg synes, de var fascinerende modsat af hinanden, og på en måde drog de mig ind i sig, og jeg følte ligesom, at de kunne fortælle en historie, som jeg kunne både perspektivere til og følge dem i, med at Albrecht han godt vil male noget guddommeligt, og at Michael Kvium her tager tidens tendenser op. Det var det, jeg havde til.